Så er det lige om lidt, at lodtrækning til DM i street football går i gang. Vi har hele 16 hold, der skal inddeles i 4 grupper. Så lad os se, hvordan det går. Shit, det ser galt ud, mand. Ja, det er sygt. Hey, velkommen til. Nu skal vi have trukket grupperne til DM i street football. De 16 bedste hold i Danmark er fundet, og nu trækker vi altså puljerne. Så starter vi med gruppe A. Og første hold i gruppe A er... Skal du spise nu? Young Juniors! Og næste hold i gruppe A er... Vejle Wolverines. Og sidste hold i gruppe B er... All Stars. All Stars er et ret nyt hold, som i år har brugt overdrevet mange penge.